Kæft, det er en lille bil, mand. Ja, den er sgu da lidt den, jeg har. Det der kokette Blackfire. Prøv at se, jeg er næsten lige så stor som den. Hvad koster den der? 186. Okay. Hvor mange fede detaljer. Men du skal vist også have en operation et eller andet, så du kunne være inde i den. Ej, jeg er sgu da ikke så fed, men jeg tror mere, det ville være et problem, hvis det var barber. Lige præcis, han er simpelthen så tyk. Den er fed. Den kan jeg så også godt lide. Det er ligesom den anden, vi så der. Den der Titanic-bil. Så skal jeg have den der anden bil. Ja, hvad koster den her? De ligger og hygger sig om bag. Ja, det er lige det, jeg tænkte på, da jeg så den anden der. Ja, da du går rødderne. 300 hvad? 14. Nå, okay. Så har vi en eksemplar. Ja, men hvad hedder bilen? Eksemplar. Ja, men hvad hedder bilen? Så tror jeg gerne, vi vil se et andet eksemplar. Altså, Mads, hvis der er nogen af dem, du har været interesseret i, så kan du jo sagtens prøve en tur, hvis det er så at vende tilbage. Ja, men der er nogen, jeg godt kunne tænke mig at prøve med det, så jeg skal... Jeg kunne godt lige tænke mig at se, hvad han hedder. Ja, selvfølgelig. Åh. Ja, den er nok gangster. Den koster faktisk kun 170. Det kunne være, at jeg skulle investere i den. Men den minder meget om den, der var der før. Ja, det gør den. Jeg kan også godt lige se mig selv på bagsædet der med lækker tøs. Hvem skulle så køre den? Den skulle ikke køre. Det skulle holde på en færge eller sådan noget. Bare ved at synke eller noget. Ja, det er ikke lidt mærkeligt, at de sidder på bagsædet så? Jamen, det er jo ligesom den der film. Altså, de knaller om på bagsædet her. I sådan en lille bil? Ja. Og den anden bil, den passede bedre. Det var lidt større. Hvad hedder? Den tror jeg ikke, vi har flere af. Jo, det skal jeg lige have. Vart mig. Skal I altså? Hvad har man for helvede? Den er fed. Ja, den er fed. Jeg kan nu. Den har jeg faktisk haft en gang før. Så kørte jeg med dørene åbne, og så legte jeg James Bond. Hvad koster sådan en? 255. Jeg ved godt, hvad jeg vil prøve, men hvis sidst er jeg i tvivl, det ved jeg ikke, er I det? Ja, jamen, det sender da bare dig afsted, så. Jamen, hvad var det, der var... Og den der Jester, den havde du ikke flere i? Jeg er ret sikker på, men jeg tjekker lige op på det her. Ja, det må du gerne, for den er virkelig gerne prøve. Ellers så en Elity. Den er solgt. Det er sådan. Fuck. Og det er til Barbara, er det ikke? Jo, Barbara og Jamil. Helvede, de er jo her, ikke? Altså, Jamil han er kraftedet med Jamaica. Nå, ja, det vil du have. Lad mig prøve sådan en Elity der. Elity er H8. Ja. Skal jeg lige se kørekort. Bare lige rigtig frem. Jamen, skal jeg lige ud af. Det ligger i herude i hans rum. Ja, det gør du bare. Så finder jeg det lige frem imens. Altså, bilen eller hvad? Ja, bilen. Jeg tænker, jeg skal prøve den her eller den anden der, du kiggede på. Den vi også synes, der var cool. Den der var sådan den to... Den gamle der? Ja, den havde sådan to udstødninger her om bagved. Ja, yes, det ser fint ud. Ja, jeg henter den lige så. Ja, lækker. Så kør forsigtigt. Jeg skal prøve. Eller, ja, selvfølgelig. Ja. Ja, vi ses om lidt. Nå, Max, hvad fanden skulle du så prøve? Jamen altså, enten den der, eller så den der anden, du kiggede på. Jeg kan fandme ikke lige huske, hvad den hed. Nej, skal vi starte med den her? Ja, lad os gøre det. Så skal jeg også lige se dit kørekort en gang. Ja, det var lige der. Sådan der. Ja, det er så fint, hvor du får lige tilbage. Jo, tak. Og den er god. Den er så fed, jeg har haft den her. Og prøv at se dørene. Ja, det er sådan rigtig James Bond, det kan jeg så godt lide. Ja, jeg har kørt. Du kan altid... jeg anbefaler ikke lige at gøre det med prøvebil, men du kan altid... du kan jo køre... Sådan prøvede jeg at køre. Så skal man passe på, den ikke letter. Ja, det er det. Men det synes jeg ikke lige, du skal prøve med den her. Oh, nej, det må jeg heller være med, du. Jeg skal nok passe på den. Værsgo. Ja, pas på den, og ikke mindst sig selv. Ja, det sker nok. Ja, vi ses, du. Thank you.
den er eddermame cool, den her, mand. Hold kæft, mand. Er du vimtosset, mand. Den har god lyd. Kan vi ikke også lige efter det her lige snakke sammen muligvis? Jo. Selvfølgelig, selvfølgelig. Hvorfor laver du din bums? Er det mig, han kalder bums? Nej. Nej, jeg tror, han snakker telefon. Nå, min bror, okay. Han står derude. Nå. Nå. Ja, jeg tror, din bror skal løbe den anden vej rundt. Eller fætter, ja. Jeg ved ikke. Den der, hvad synes du om den? Altså, den er fucking lækker, og den har god lyd. Ja, og så får den lige der, jeg kunne ikke lige finde den. Tak for det. Jamen, det gør sgu ikke noget. Jeg parkerer den lige. Er det i orden, du? Var den god at køre den der, Elegy? Ikke til 900.000. Ah, okay. Det synes jeg ikke. Men jeg prøver den her, og så ser vi det. Godt tænkt. Der var sgu heller ikke så meget, jeg kunne lave ved den. Så jeg godt tænkte mig, at man kunne... Ja. Hvad for, der lige kunne komme noget livery på den, eller eller andet. Men hvad for en er det, du skal prøve nu, siger du? Den her stopper, jeg har det, en Spectre. Nå, ja, okay. Den og så en Jest, eller en Kokette. Og igen der. Så der. Hvad så? Det er mange dage siden. Ja, det er det. Jeg tager mine penge med. Ja, i dag der skal jeg kigge på en bil. Nå. Åh, du sej, Leroy. I kontanter og det hele. Den er tom, men det er fordi, så tager den med. Og så ser det sådan en badass ud. Jeg skal bare vide, hvad bilen koster. Men det ser sejt ud, gør det ikke? Ja, det gør det. Og hvems tur var det så? Jeg kan sagtens jeg finde. Det er John. Ham med det lange grønne hår. Ja. Jeg vil bare, du skal, hvad koster en Banshee? Banshee 900.000. Hvad? 900.000. Fair nok, ja. Nå, din tur, Leroy. Jeg har bare taget min kuffert med for at være med. Men så er vi færdige. Men tak for handlen. Altså lidt. Den jamen, jeg vil jo gerne prøve den der, vi snakkede om den anden, du viste. Ja, selvfølgelig. Vi kan lige hurtigt. Okay. Det er sådan en sort en der. Sælger du pantorer her? Nej. Så kører jeg bare igen. Den! Nå, er det den der ikke? Den der, jo. Selvfølgelig. Stinger GT. Jeg henter den lige. Ja, det er i orden. Det var heller ikke lige den. Jeg var nok indre. Men okay. Vi prøver igen. Du får også lige nøglen her. Ja, tak. Værsgo. Tak for det, du. Ja. Hvad synes du så om den, Max? Jamen, jeg synes, den er fed. Jeg synes bare, den har måske lidt for stor røv i forhold til den anden, og så havde den anden også en bedre lyd. Det har han også. Det var altså bilen, jeg snakkede om der. Nu bliver han kæmpe pæn for helvede, altså. Ja. Han kan bare give mig den fucking panto. Skaff den slid slamvand, ja. Du kan købe den lige hernede, kan du ikke? Jo, men jeg tror, det er en joke. Eller, det ved jeg ikke. Nå. Hvad er en panto? Kan man få en her? Jeg vil også have en nu. Du må hente en til mig. Kan vi alle sammen købe en panto? Ja, så vil jeg også købe en. Nå, skulle du prøve noget, Thor? Ja, paketten der. Leveringstiden er det stadig 2 dage, eller hvad? Ja, sådan cirka. Det er ikke sådan, når man er impulsiv køber, så vil man bare gerne have tingene nu. Ja, det er også det, jeg tænker med. Det lyder sgu da lidt ligesom en el-tandbørst. Jeg vil gerne bestille den der, den første. Jeg håber ikke, du bliver ked af det, hvis jeg også køber sådan en. Nå, nej, det må du sgu gerne. Det ville sgu være en ære at have sådan en sammen med dig, du. Ja. Du ved, når man kører en bil, som bilføren også kører i, så har man god smag. Ja, det er jo det. Det er jo det. Jeg er selv bilforhandler, så den kan jeg ikke bruge. Nå, nej, den kan jeg bruge. Ja, det er det. Den har i hvert fald en god lyd, mand. Og ja, og den ser også godt ud. Stirling GT. Ja. Det er den. Hvad, skal vi ikke så lige få ordnet noget her? Jo, det synes jeg. Hvad? Er det så på, vil du betale den over finansiering, eller bare? Bare flat out, du. Bare lige på og hårdt.
om man siger. Jamen, den står til 250, det tror jeg, tænker at du er godt er klar. Ja, den er jeg sgu med på. Så skal du lægge 25%, så skal du give mig 25% nu. Ja, så gerne. Jeg har en. Det regner jeg lige ud her, hvad det er. Hvad sker der med ham der? Hvorfor spørger han om Panto? Det ved jeg ikke. Jeg giver ham snart bank. 2 dage cirka, så skulle den helst være klar. Og så kan du så skrive under på papirerne, ligesom før. Jamen, det er sgu... Det er sgu så fint. Så skal du af med 63.750. Jeps. Hvordan der, du? Yes, det ser også grønt ud her. Så skal jeg, så bestiller jeg den hjem. Lige akkurat, når vi er færdige her, så bestiller jeg den hjem. Jamen, det lyder godt, Mahatma. Det er jeg sgu glad for. Det er altid god service hernede, du. Jamen, tak for det. Det er også hyggeligt at handle med jer. Ja. Jamen, så kan det være, at vi ses om 2 dage eller sådan noget. Ja, sådan cirka der. Yes, yes. Jamen, god arbejdsløst. Ja, tak og lige imod. Tak for det, du. Hej. Hej. Hvad fanden? Før vi lige til siden. Hvorfor er der sådan noget pubeshår i ansigtet, du? Hvad mener du? Jeg håber, du får fat i din panto. Jamen, det håber jeg også selv. Crown like Brian, yeah. Make it some and I'm spending some. What's the plan? Bet I get it done. It's me, yeah, neighborhood. It's me, yeah, give me some. Wifey ice, yeah, freeze up. New friends, I don't need them. Checks coming by the spins. Kids eating up the real.